I går blev to 17-årige drenge idømt 14 og 30 dages betinget fængsel i retten i Nykøbing Falster for at videregive intime billeder af i alt 8 piger uden disse pigers samtykke. Drengene havde oprettet en billedmappe med pigerne, som de kaldte The Bitch Bible, og delte den med deres kammerater og andre interesserede. Begrebet kaldes hævnporno og er et fænomen, der er i hastig fremmarch. Begrebet hævnporno dukkede for alvor først op i 2010, da internetbrugere for første gang kunne klikke sig ind på en amerikansk pornoside med billeder af mænd og kvinder, der mod deres vilje var blevet lagt på nettet af hævngerrige ekskærester eller lækket af hackere. På kort tid havde hjemmesiden op mod 30 millioner brugere om måneden. Danske Emma Holten blev en af de piger, efter hendes e-mail blev hacket i 2011, og en række nøgenbilleder og kontaktoplysninger blev delt på nettet. Billederne havde hun taget flere år tidligere og sendt til en ekskæreste, hvorefter hun havde glemt alt om dem, og altså også, at de lå i hendes udbakke. Lige indtil hendes mail blev hacket, og beskederne for 4 år siden begyndte at tække ind fra brugere af forskellige hævnporno-hjemmesider. Ja, og så skal jeg byde velkommen til her i studiet lige akkurat dig, Emma Holten. Du har efterfølgende gjort et nummer ud af den her sag, i stedet for at dukke dig i skamfuldhed. Dukke mig i noget tid. Ja, dukke dig i noget tid, men er så kommet på banen igen. Og velkommen til dig, Sørine Godfredsen. Tak. Præst og debattør. Vi kommer lidt nærmere ind på, hvad der skete for Emma Holten, men essensen er, at billederne er blevet delt mod hendes samtykke og mod hendes viden fra hendes egen mailbox. Du har kaldt det at lege med ilden, at lave de her nøgenbilleder i det hele taget og dele dem digitalt, som man alt andet lige gør, når man sender et mail. Synes du, det placerer et medansvar hos Emma Holten for det, der er sket? Eller hvad mener du med, at det er at lege med ilden? Jeg mener, at grunden til, at jeg sådan er blevet rodet ind i den her debat, det er, fordi jeg synes, den rummer nogle meget sådan tidstypiske og også nogle bekymrende elementer. Og i det her tilfælde, nu er selvfølgelig, det er ikke sjovt at få sin private mail hacket på den måde, så det er jo ikke, den, det er jo ikke lige dagligt det, det handler om her. Det er mere det her med, at jeg tror, vi nok er nødt til at forstå, at det her elektroniske rum, som vi lever i dag, og som vi aldrig har levet i før, at det påvirker vores måde at opfatte de private på, og det påvirker vores måde at opfatte hvad ens rettighed på, hvad man har ret til, hvordan og hvornår og hvorhenne man har ret til at udfolde sig. Og det synes jeg, der i den grad leder hen til, at det også peger pilen i retning af, at mennesket, den enkelte, har et meget stort ansvar for, hvad man kalder sit private rum, og hvordan man vælger at promovere sig selv i det her forlængede private rum, kan man kalde det. Men det, du siger, det er, altså hvad, at vi skal holde vores seksualitet inden for hjemmets 4 vægge, eller hvad? Jeg synes da, at den norm, som ligger i dette, at bringe nøgenbilleder af sig selv i forskellige sammenhænge, den norm kan jeg da i den grad godt tænke mig, at vi sætter spørgsmålstegn ved, om den er særlig klog eller gavnlig for os. Fordi at jeg har sådan en grundtro på, at mennesket er et relativt blufærdigt væsen inderst inde, og at vi også har godt af at holde noget af det meget intime i vores liv, og dermed dertil hører vores krop jo unægteligt. Mm-hmm. At jeg tror, vi ville være sundt, hvis vi især i disse elektroniske tider, hvor rummet bliver meget stort og utrygt og usikkert, at vi har en anden tilgang til, hvad vi opfatter som noget, der skal bevares kun til os selv og i den fysiske verden, og så måske med de enkelte udvalgte, der gerne må lukkes ind i ens allernærmeste kreds. Jamen Holden, hvad siger du til det her? Altså netop fordi kroppen og det forhold, at det ikke skete med dit samtykke, er så sårbart, så skal man også holde blufærdigheden og kroppens, hvad skal jeg sige, inderste hemmeligheder tæt til sig. Ja. Og ikke dele dem. Ja, altså jeg synes jo, at hvad vi snakker om som privat og offentligt, er ret konstrueret. Jeg føler, at for mange mennesker er kroppen ikke noget, der har iboende stor betydning, og for andre mennesker har det enormt stor intim betydning. Mm-hmm. Og jeg synes, at det er derfor, at snakke om privatliv bliver meget sådan normativt, når vi snakker om det som noget, der appliceres til alle. For eksempel i Sverige, der ved alle, hvad alle tjener, og i Danmark synes vi, det er enormt privat at vide, hvad en anden person tjener. Ja, pointen er, at du blev såret over det. Ja, det var
brud mod mit samtykke. Krop. Lige præcis. Og det er jo samtykkebruddet, som er, altså, er kernen i det. Og der synes jeg, at samtykket skal totalt tilbage i fokus, fordi at jeg synes, at det er enormt vigtigt, at vi snakker om, hvad der foregår i det private. Lige præcis, fordi som vi kan se med det, der sker her, at det stadig er en politisk ting for en kvinde at dokumentere sin seksualitet. Det kan vi jo se på det, jeg har været udsat for, at det er stadig politisk sprængfarligt, og derfor er det enormt vigtigt, at vi snakker om det private rum, som et rum, der er påvirket af, hvad der foregår ude i samfundet. Jeg synes, jeg har set dig citeret for, at du følte dig også skamfuld over dette, at opleve, at nogen var brudt ind i dit privatliv og havde lagt de billeder videre. Ikke? Ja. Så der er jo også, så uanset, at du har selvfølgelig ret i, at alle mennesker er ikke enige om, hvad det private består af. Men den her ligneragtigt ens krop, og når kroppen er nøgen, så kommer vi næsten ikke tættere på menneskets mest sårbare kerne, kan man sige. Og den har du også åbenbart selv oplevet, at det er sårbart at blive eksponeret af mennesker, man ikke måske havde forestillet sig. Og min pointe er, at i det rum, som du kalder det private rum, og som jeg så siger, er i dag også er et elektronisk rum, som vi ikke kan være sikre på er privat, der vil jeg sige, der er du lidt selv ude om, at du kommer i en situation, hvor du kommer til at opleve noget meget ubehageligt, fordi du ikke har passet godt nok på dig selv, og det er dit ansvar at passe på dig selv. Men det er jo fordi, at jeg overhovedet ikke synes, at nøgenhed i sig selv er intimt. Jeg synes, at det er skambelagt at få at blive udstillet seksuelt mod sin vilje. Jeg synes faktisk, at det, der er skamelementet i porno uden samtykke eller hævnporno, og det, som også for eksempel er skamelementet i voldtægt, det er det her med, at kontroltabet er enormt skambelagt. Mm-hmm. Jeg har jo personligt selv gået ud nøgen og sagt med mit samtykke, så synes jeg ikke, at der er noget per definition intimt ved den nøgne krop. Fordi jeg lige siger til seerne, efterfølgende har du så taget nogle billeder af dig selv, i hvert fald topløs, i nogle hverdagssituationer i dit hjem, og har lagt dem ud, hvor du ligner sådan en ganske almindelig pige, men uden særlig meget tøj på. Og så det er ikke nøgenheden for dig, der er problemet, men det er det forhold, at det bliver brugt af andre mennesker på en bestemt måde, uden dit samtykke. Ja, jeg føler, at det, der er kernen i den her type kriminalitet, det er vores enorme skambelæggelse af kontroltabet. Hvis jeg havde været nøgen i en film, eller som en model, eller med mit samtykke, som jeg er i samtykkefotoserien, så kan vi sagtens deal med kroppen, men det er enormt skambelagt at tabe kontrollen. Og det er det, der er kernen i den her. Men pointen er, at det, Sorin siger, hvis ikke de billeder var blevet lavet, så var det kontroltab ikke sket. Og vi kan jo ikke blive uenige om, at folk skal ikke bruge de billeder mod kvinders samtykke. For det er jo en magtkamp også, ikke? Og det er en måde at tryne kvinder og kvinders seksualitet på. Men bør man selv tage sig de forholdsregler og vide, at der er folk derude, der har de her dystre hensigter? Altså, jeg er fuldstændig enig med Edward Snowden, når han siger om nøgenbilleder, at hvis vi begynder at knægte vores rettigheder, ofre vores rettigheder, fordi vi er bange, så er det fordi, vi ikke værdsætter dem særlig meget. Og jeg værdsætter retten til privatliv enormt meget, både politisk og personligt, og retten til at samtykke om, hvad der er offentligt og hvad der ikke er offentligt. Og i og med, at det digitale rum er det rum, der bliver brugt til kommunikation nu, så synes jeg, at det er fuldstændig centralt, og det kommer til at fortsætte med at være centralt de næste 150 år at sige, at man er nødt til at kunne have digitalt materiale privat. Det her sker jo ikke kun for piger, der er nøgne. Jeg må indrømme, at jeg synes, du taler ind i en virkelighed, som jeg ikke kan genkende. Altså en virkelighed grundlæggende. Nu taler vi ikke om den digitale verden, men om den grundlæggende menneskelige virkelighed. For den en ting er, at du definerer det at blive krænket som det at tabe kontrol. Men det er jo sådan set bare en anden måde, og det er et andet ord for dette, at blive krænket i det som jeg kalder det offentlige rum, fordi du blotlægger dig selv frivilligt i det offentlige rum. Nej, der er andre, der blotlægger mig. Jeg blotlægger mig for min kæreste. Ja, men min pointe er jo, at du er naiv, hvis du tror, at, og det er alle folk nu om dagen, hvis man tror, at det digitale rum er så sikkert, som du måske har formodet i det, du lader dine billeder ud. For det har vi efterhånden rigtig mange eksempler på, at det ikke er. Og det er derfor, og det synes jeg er en vigtig pointe, at min tilgang til det at værne om sit eget liv, sin egen krop og sin egen, hvad kan man sige, integritet, den tror jeg, at du og andre og alle i vores tid burde overveje, om vi skal prøve at gentænke tanken om, hvordan passer vi på os selv. Fordi det rum, som du insisterer på, er det private rum, selvom det er teknologisk. Det er ikke privat. Det er dødsens fare. Så er vi nødt til at gentænke hele den måde, vi har opbygget vores borgersystem på. Fordi når jeg sidder og snakker med en psykolog, og han skriver noget ned om, hvad jeg har sagt, så bliver det digitaliseret og gjort offentligt. Og den type krænkelser foregår også, hvor folks private journaler bliver delt. Privat information er udelukkende digitaliseret. Hvis vi indrømmer som samfund, at vi ikke kan forvente digitale private rum, så vil jeg gerne bede om at få alt, der ligger på borger.dk fjernet. Men Emma, jeg synes, at vi skal sondre her mellem ting, der er virkelig krænkende og ting, der ikke er krænkende. Jeg har også prøvet at få min bankkonto hacket. Og der er nogen, der har brugt mine penge. Det har ikke krænket mig en hudende fis for at sige lige ud, men det ville da i den grad krænke mig, hvis jeg lå nøgen et eller andet sted og skulle høre på folks latterlige kommentarer over det. Så der er da
Altså, der er der noget centralt i den nøgenhed, som jeg synes er vigtig, og som ikke kan sidestilles med et pasnummer eller et kontonummer. Men det kan da sagtens sidestilles med psykologjournaler, og det kan sidestilles med, at det, jeg synes bare, det er enormt naivt rent teknologisk at tro, at vi kan beskytte os selv mod den her type overgreb ved at sige, at man ikke skal gøre det mod samtykke. Folk bliver fotograferet mod deres vilje. Mm-hmm. Folk bliver fotograferet gennem deres... At har en MacBook, folk kan hacke det kamera, der er på den MacBook. Altså, vi er nødt til at snakke om... Det er digital sikkerhed, vi skal fokusere på, og ikke så meget den enkeltes ansvar i forhold til, om man producerer de billeder eller ikke producerer de billeder. Jeg føler, der er to spor i det. Et er det personlige spor, hvor at en person, man kender og har holdt af eller holder af, deler det mod ens vilje. Der har vi et sexismespor, som vi skal tale om kulturelt, hvor vi er nødt til at fordømme kulturelt de mennesker, der gør det. Og det er derfor, det er så skadeligt, når folk går ud og siger, at offeret har et ansvar. Mm-hmm. For det bliver en implicit legitimering af overgrebets handling. Nej, jeg synes, det er en vigtig pointe, det her. Ja, og det gør det altså ikke. Eller det kan, du siger, hun leger med ilden, godt føre den helt derud, hvis man laver det her parallelle eksempel med, så går ned ad gaden i lortkort, så bliver du selv om at blive voldtaget. Man kan godt komme derud, hvor man næsten kommer til at anklage den, der dybest set er offeret. Det, jeg godt vil holde fast i, det er, at du taler altså ind i en virkelighed fyldt med mennesker, som du ved, fordi du er et voksent menneske. Du ved godt, at der findes en masse mennesker her på jorden, der ikke vil dig det godt, og som har en masse dystre hensigter, og at der er en masse dystre kræfter, og det er der også i mænd i forhold til den kvindelige krop. Og det kan du, den kamp kan du ikke tage ved at gå ud og tale om de her digitaliseringsproblemer, og du kan slet ikke tage den ved at gå ud og bruge din krop som et kampmiddel, som du har gjort ved at lægge dine billeder frivilligt ud nu, for ligesom at demonstrere, at du sådan set indbyder til at blive krænket. Men så du dermed i dit næste skridt kan sige, at nu vil du kæmpe for din rettighed. Det er en lukket cirkel, du tænker i, hvor du gerne vil krænkes, og du gerne påberåbe dig din ret. Nej, Søren Godfredsen, jeg synes, du siger, at mænd især ligesom har en dyster side, som ikke kan gøre noget ved. Prøv lige at tænke på, hvad der foregår af debatter i øjeblikket i Indien, for eksempel, som har en fuldstændig latterlig sexistisk holdning over for kvinder. De bliver voldtaget på stribe, og her bliver man da nødt til at insistere på, nej, civilisationen kan da hele tiden skubbe grænserne for, hvad vi tillader os over for hinanden, og den integritet, som kroppen har, og nej, altså min røv er ikke en, der skal tages på hele tiden. Så min pointe er, selvfølgelig kan man da skubbe grænserne for, hvad der er i orden. Ja, og to fyre er lige blevet dømt for det nede i København. Problemet er, at Emma, hun vil skubbe grænserne med det samme middel, som hun bliver krænket på. Nej. Jo, og det er det, jeg synes er på en eller anden måde er et selvmål. Det her med at sige, når du oplevet, at du i kraft af din krop er blevet krænket, fordi at du ikke har givet samtykke til, at billederne skulle vises, og dit modsvar er at gå ud og vise din krop frivilligt. Det er sådan en slags frivillig underkastelse, du foretager, hvor du igen blotter din krop. Det er præcis min pointe med projektet, og du meget, meget tydeligt viser, hvorfor samtykkeprojektet er så enormt vigtigt. Fordi du tror, at en kvinde, en nøgen kvinde, per definition, for det første taler til mænd og taler til mænds seksualitet, og som altid betyder det samme. Og det, jeg prøver at sige, det er, at den nøgne kvindes krop får tilskrevet andre betydninger, når den er delt mod hendes samtykke. Og det, som samtykkeprojektet gør, det er at sige, jeg har ikke lyst til at tabubelægge den nøgne krop. Jeg har ikke lyst til at skamme mig over min seksualitet, og jeg har ikke lyst til at sige, at det seksuelle ikke er noget, vi skal kunne tale om. Men det skal være menneskets personlige ret, hvornår vi taler om det. Og det synes jeg er sindssygt vigtigt, fordi jeg kan ikke gøre mod mig selv det, der blev gjort mod mig. Mit samtykke er kernen i samtykkeprojektet. Det handler ikke om nøgenhed, det handler ikke om, hvad for noget information der er. Det handler om menneskets helt fundamentale ret, som vi også har i Danmark, til at bestemme, hvad for noget information, der bliver delt offentligt. Og jeg er fuldstændig enig. Vi er i en ny digital tid, og det kræver helt nye samtaler om moral og etik, og at klik en handling, for eksempel, at blik en handling. Vi skal fuldstændig ændre den måde, vi taler om de her ting på. Men jeg synes, det er så resigneret og enormt uambitiøst at sige, at vi ikke kan have privatliv på internettet, fordi at vores privatliv er allerede på internettet. Det er for sent. Nej, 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 sludder. Han har sagt, undskyld udtrykket. Det er jo ikke naivt at sige, at vi ikke kan have privatliv på internettet. Det kan du simpelthen gå ud og konstatere. Men alt på din telefon er på internettet. Undskyld mig, prøv lige at tale ud. Alt det der foregår hele tiden, og du har helt ret i, at der er sådan set ikke noget, der er sikkert. Og derfor så anbefaler jeg, at i forhold til netop kroppen, og jeg synes, du tager helt fejl, når du siger, at det ikke handler om nøgenhed. Din sag handler i høj grad om nøgenhed. Og det gør de der hævnporno-serier jo i høj grad. Det tema kan du ikke skille ud af det. Det er det mest centrale tema i menneskets identitet, det er nøgenheden. Selvfølgelig handler det om det. Og derfor tror jeg bare, at virkeligheden viser, at dette rum ikke er privat. Men derfor vil jeg sige, at du burde simpelthen gøre et større indsats for at passe bedre på dig selv. Og jeg synes, folk, der har børn, burde opfordre deres børn til at passe bedre på sig selv. Men Sorine, det her med at sende Snapchat-billeder af sig selv
til en kæreste blandt unge mennesker, det er en del af deres seksualitet i dag. Det var det måske ikke, da du og jeg var 20 år gammel, men sådan er det bare i dag. Ja, netop derfor, vi skal jo ikke sidde tilbagelænet og sige, det er nu engang sådan, de unge eller folk generelt gør nu om dagen, og sådan er det. Præcis derfor kan vi få det første henstillet til, at de mennesker tænker sig noget bedre om, og måske ikke ligger under for den store sådan promoveringstrang til at folde sin krop ud. For det andet kunne man også sige, at netop fordi at vi ved, at det er den nye virkelighed, så skal vi måske redefinere vores tilgang til den nøgne krop, til at passe bedre på privatlivet til, og genopfinde begrebet blufærdighed og passe på den her krop. Men jeg synes bare, at dit argument lugter lidt af, at kvinders seksualitet er farlig, skal holde sig ind i hjemmes fire vægge, Jamen, det skal den da også i en vis grad. Seksualitet er der noget af det allermest risikable mellem mennesker, fordi det har en forbindelse til vores inderste og til vores dybeste sårbarhed. Men det, og jeg synes, at det der med, som du også siger, Emma, lige før med, at vi skal kunne tale om vores seksualitet. Vi taler stort set aldrig om andet. Vi lever i den mest seksualiserede tid, måske overhovedet. Men lad os lige få en replik på det der med fra Emmas side, for vi nærmer os afslutningen, om man skal, jeg skal sige, indhegne sin seksualitet, værne om den. Altså, jeg føler, at tydeligvis kan man se på det, jeg er blevet udsat for, at seksualiteten er problematisk, og jeg er fuldstændig uenig i din analyse af, hvad jeg har været udsat for. Kvinder, der har været skuespillere i film, får ikke den type hademails og voldtægtstrusler, som jeg fik, som følge af det, jeg har været udsat for. Skambelæggelsen af fraværet og samtykke er fuldstændig centralt i den her ting. Det er ikke kun nøgenhed, det er jo det, jeg kan se med samtykkeprojektet, at forholdet til min krop ændrer sig fuldstændig, når jeg har samtykket, og når jeg ikke har samtykket. Og så videre, så synes jeg, at sådan, selvfølgelig skal vi tænke over de her ting. Selvfølgelig skal vi snakke om moral. Men jeg synes, at... Ja, det passe på sig selv i virkeligheden. Passe på sig selv. Men altså, skal vi også sige, at vi skal passe på med en mandlig pædagog. Vi ved jo godt, hvad risikoen er. Altså, det bliver farligt pludselig at begynde at pådutte alle mulige ting. Værdier, som de ikke har, og stereotypisere mennesker på en måde, de ikke har. Jeg synes, at seksualiteten hører til som et politisk emne. Emma Holten og Sorin Godfredsen, tak fordi I kom og tog en diskussion om det her. Ikke mere deadline for i aften. Nu er der vist nok Western her på DR2. God fornøjelse.